Først så går jeg ind i støvlerummet, som altid er rent. Det gør vi rent, når vi har staldundervisning. Og så tager jeg nogle staldstøvler på, for vi må ikke have vores egen sko på ind i stalden. Når jeg så har taget støvler på, så vasker vi altid vores hænder med varmt vand og sæbe, så vi undgår at smitte ind med dyrene. Når vi har gået inde ved dyrene, så er det vigtigt at vaske støvlerne bagefter, så vi ikke tager lort med rundt i hele stalden og smitter det. Noget vi også laver i undervisningen er at veje dyrene og se, hvor meget de tager på per dag, og hvor meget de er steget hen over tiden. Så det gør vi gerne mange gange. Og hernede der har vi vores vægt, som vi bruger til at veje dyrene, og så tager vi dem egentlig bare ind fra den ene side og ud af den anden side. Og så vejer vi jo dem så og ser, hvad de er kommet op på. Det her, det er dem, vi har vejet flest gange, da det var dem, vi var med til at frasortere i starten. Så noget vi også har lært meget, som for eksempel Jens og Laus, det er, at vi skal se adfærden på køerne. Altså vi skal kunne se, om køerne ser raske ud eller sunde ud. Det kan vi blandt andet se ved at se, hvis en ko står og ser sådan lidt småtræls ud, eller står meget længere væk fra de andre køer, så er det som regel, fordi der er noget galt med den, eftersom koen er lidt flokdyr. Og herinde er der som regel meget med voldsom adfærd, fordi det her nogle gange ser det ved tyrene, i hvert fald det her, når du begynder at få testosteron i kroppen, så får de mere voldsom adfærd, og især også fordi når der er kvierne derinde, så begynder de at blive tyregale. Det vil så hopper de på ryggen af hinanden. Sygdomme med køer har vi ikke haft så meget med som grundforløb 1'er, men altså vi har alligevel snakket lidt med Jens og Laus om det. Hvor vi blandt andet har forstået det med, når maven bliver suget helt ind, og man får tydelig ribben, så er det fordi koen den er meget syg. Og sammen hvis hovedet bliver sådan helt mat og ufokuseret, så er det også fordi der er et eller andet galt med den. Ja, minilæser. Før vi starter dagen, så skal vi altid kontrollere minilæseren. Er den smurt? Har vi nok olie på den? Er der nok brændstof på den? Før vi kan gå i gang. Også altid være sikker på, at det redskab, der er på, at det er koblet ordentligt på. Ja.
Når vi så kontrollerer sikkerheden på den, man skal altid være sikker på, når man kører, at krabben på den er ikke åben, fordi ellers så kan man jo køre ind i en med piggene der, og så, ja, det kan jo gå rigtig galt, så ja. Altid være sikker på, at lyset også dur på den, og blinklysene dur. Det skal man altid lige kontrollere. Man skal også huske at kontrollere bremserne, om de fungerer ordentligt. Noget vi også har brugt meget tid på er at putte grimer på køerne og gøre dem vant til det, og selvfølgelig også lære, hvordan man laver grimerne. Så har vi lidt klipning om køer. Vi har klippet alle køerne her i den tid, vi har haft grundforløb 1. Det er noget af det første, vi begyndte på, og det er faktisk også næsten noget af det sidste, vi sluttede med. Vi klipper gerne køerne, alle køerne, fordi at når de får så meget pels om vinteren, så begynder de at svede meget, når de så kommer indenfor og ligger i halmen. Og når de sveder meget, og det er koldt udenfor, så bliver sveden jo frossen, eller bliver koldt, og så får de lungebetændelse. Så derfor klipper vi alt hårene af dem, også fordi så er de pænere til foråret, fordi hvis vi ikke klipper alt pelsen af dem, så ser det helt vildt uens ud til foråret. Så gjorde det også for de her lortekærer af dem på røven for eksempel, hvor der er meget lort på, det hænger bare fast i hårene. Så derfor klipper vi det af, og sørger for, at lorten også kommer af.